Ja, men tak fordi vi sidder her. Og det gør vi jo, fordi jeg spurgte dig, om ikke jeg kunne lave en fræk aftale med dig. Så du kunne komme til vores fælleskonference, som vi har arrangeret mellem alle skoleledere, tillidsrepræsentanterne og arbejdsmiljørepræsentanterne. Og det du skulle var at give os et par ord med på vejen om dit syn på ledelse. Og inden du overhovedet ser din kalender, siger du, det skal der være plads til. Og så er det byrådet, der kommer i vejen. Dem flytter man jo ikke sådan lige rundt på. Så kom du selv med den her idé. Så tak for den. Men hvorfor var det vigtigt for dig at komme også og sige goddag til os og vores konference? Ja, altså nu siger jeg jo aldrig nej til en god invitation, så jeg kommer jo, når du kalder. Men den seriøse del af det er jo, at den her opgave, som I skal diskutere på den her konference, er jo, hvis man kigger på det nede i alle de opgaver, vi har gang i den her kommune, så er det rent faktisk den vigtigste opgave 2014 i mit univers. Jeg tror faktisk også i byråds. Nogle gange er der diskussioner om, hvad er det vigtigste, men hvis man ser på folkeskolereformens implementering, så er det dels en kæmpe stor opgave, og så er det en ekstremt central, at vi lykkes med. Så derfor er direktionen selvfølgelig optaget af det. Vi er også optaget af det, fordi at det er en kompliceret opgave, som ledelsesmæssigt kræver meget bevågenhed. Og så er det den 1.8. lige om et øjeblik. Altså, der er nogen, der mener, at vi har god tid til det her. Jeg mener, at vi har meget kort tid til det. Og derfor er det rigtig godt, at vi er i gang med en lang række af aktiviteterne. Men der er stadigvæk noget tilbage. Og derfor er sådan et arrangement, som det I laver her, helt nødvendigt, at vi får medarbejdere og ledelse sammen til at diskutere væsentligt 3 ting. Punkt 1. Hvor er det byrådet gerne vil hen med den her reform? Det er, at de begynder at afklare osv., men den praktiske hverdag ude på den enkelte skole er jo ikke lagt til grund endnu for det. Så hvad er det inde i byrådet? Hvor vil byrådet gerne hen med den her reform? Det er nummer 1. Og nummer 2, som vi givetvis kommer til at diskutere i dag også, hvordan skaber vi ledelsesmæssigt de bedste rammer for samarbejde? Herunder for eksempel arbejdstid, som vi jo har en diskussion om i en anden sammenhæng, men arbejdstid, men også hverdagens praktiske tilrettelæggelse, den ser anderledes ud nu, end den har gjort før, og derfor er man nødt til at bruge god tid på at diskutere det imellem ledelse og medarbejdere. Og så nummer 3, som selvfølgelig er rigtig centralt for mig også, det er, at direktionen understøtter vores ledere i den kæmpe store opgave, de står overfor. Og at vi viser dem bevågenhed, men også viser dem anerkendelse for at sige, at det er rent faktisk en stor opgave, den her. De kan jo ikke løse den alene, de skal løse den sammen med deres medarbejdere, men vi har et særligt forpligtelse til vores ledere, og de kan løfte opgaven. Men derfor er det jo godt, I mødes, og derfor havde jeg gerne deltaget. Ja, det er også ærgerligt, du sidder i Bruxelles, men det er der jo så ikke noget på det. Så håber vi det, at det lykkes. Sådan er verden jo. Op til OK-forhandlingerne sidste år, der var KL's hovedargument til det her opgør med lærerne og konflikten var jo, at ledelsesretten skulle tilbage til skolelederne. Du ved godt, jeg synes, den har altid været der. Det ved jeg. Men hvad betyder ledelsesret for dig, og hvordan udøves den? Altså, jeg synes, det har været en lidt fjollet diskussion, den der, hvis jeg skal være helt ærlig, så synes jeg, det har været en lidt fjollet diskussion, den der med, om mere eller mindre ledelsesret er det, som er det vigtigste. For mig er ledelsesret et begreb, man bruger i forhold til at diskutere, hvad er det for en opgave, lederen faktisk skal løse. Og der tænker jeg, at det er noget vigtigere, om den bliver større eller mindre, det er ikke så vigtigt for mig. Det vigtigste er sådan set, at lederen har muligheden for at kan implementere den folkeskolereform, som Folketinget har vedtaget, og som vores byråd gerne vil noget med. Og en ledelsesret udfoldes i en given kontekst. Og jeg synes, det allervigtigste med det der med at diskutere ledelsesret, det er, at den opgave, lederne står overfor i fremtiden, det er en anden opgave, end den er stået overfor i fortiden. Og det betyder, at ledelsesretten skal simpelthen udfoldes på en anden måde. Og det er vigtigt for mig, at vi diskuterer ledelsesretten andet, end den har været, end om den er større eller mindre. Det synes jeg er en vigtig pointe. Og det betyder jo, at hvis folkeskolen er noget andet, og ledelse er noget andet, så skal ledelsesretten udfoldes på en ny måde, eller ledelse skal udfoldes på en ny måde. Det er jo en meget vigtig del af den her implementering, at vores ledere både kan se, høre og forstå, hvad består opgaven egentlig af, og hvordan skal man arbejde sammen med medarbejderne i den sammenhæng. Ledelsesret er ikke noget, man udfolder for sig selv, man gør det sammen med medarbejderne. Det er en vigtig pointe i den her diskussion. Og jeg skal ikke, altså jeg ved godt, du har det synspunkt, der hedder, at I hele tiden har haft de samme muligheder, og det er sådan set, det er egentlig okay, det synspunkt. Men når opgaven er en anden, så skal ledelse udføre sig på en anden måde. Det er jeg mest optaget af, sådan set. Vi er sådan set enige om, at opgaven er, at de der børn får lært det, de skal, ikke også? Det er lige præcis det. Og der kan man sige, at ledelse, når jeg siger, at ledelse bliver noget andet i folkeskolen, end den har været, så er der i hvert fald 2 forskellige elementer i det, som er rigtig vigtige. Det ene er, at vores ledere har været vant til at lede på tid via de arbejdstidsregler og den lovgivning, der nu engang har været gældende. Og det har været fair nok jo.
men man har været meget fokuseret på, hvordan leder jeg på tid. Det, der er den nye folkeskolereforms retning, synes jeg, det er ikke så, vi er enige om det, men det er, at man skal til at lede på mål. Man skal til at lede på, hvordan får vi progression i vores børns læring, og hvordan får vi det bedst mulige ud af den hverdag, der er i folkeskolen for vores børn. Og det betyder, at ledelse bliver... Hvis vi nu skal tage et konkret eksempel, vi kan godt tage et konkret eksempel. Ledelse af selvstyrende team, for eksempel. Ikke? Det har vores ledere altid i folkeskolen været vant til. Vi har altid haft selvstyrende team. Men hvis du skal lede et selvstyrende team på, hvad mål de skal nå, så er det noget andet, end hvis man kun leder på at sige, hvor mange timer skal I bruge på de givne opgaver. Det opfatter jeg som en forskel. Jeg synes ikke, at vores ledere skal blande sig meget i, hvordan lærere i et selvstyrende team organiserer arbejdet, for hverdagen til at hænge sammen. Men det er vigtigt, at de kan opstille de mål for et selvstyrende team, der hedder, hvad skal der komme ud af den undervisning? Og hvordan skal den ramme børnene på den rigtige måde for at skabe progression? Det er bare et konkret eksempel. Den eneste uenighed, vi har her, det er sådan set, om det er nyt. Ja, fordi jeg er fuldstændig enig i det, du siger, men det er ikke nyt i folkeskolen, men det skal vi to ikke diskutere i dag. Nej. Det kan vi diskutere på et andet tidspunkt. Men rammerne for at udfordre ledelsesretten er da helt nye i mit univers. Hvis man har helt ny opgave foran sig. Jeg mener, at folkeskolereformen er en anden skole, end det har været før. Hvis ikke det fører til det, så kunne det være ligegyldigt med at lave reformen, så man skal være lidt frisk. Ikke? Hvis den opgave, der hedder, hvordan driver vi skole i Høje Taastrup Kommune, hvis den er anderledes, end den har været før, så kræver det en ny form for ledelse. Det er det, jeg prøver at pointere. Altså det her, det giver til en lang diskussion. Det kan også være, at de andre måske ville have stillet det spørgsmål, i hvert fald mine folk ville til dig, men vi har jo hele tiden, de selvstyrende team har jo lige præcis fået mål, og så var det de skulle. Der har vi gået ingen leder i Høje Taastrup Kommune i mange år, der har gået ind og sagt i det selvstyrende team, du får 15 timer til det, eller 30 timer til det. Det er jo det, vores A08 har løst. Men vi to kan ikke skrue tiden tilbage til A08, selvom vi ville, eller ikke ville, eller vi kunne blive enige om det, eller hvad vi kunne. Så den del af snakken, synes jeg, vi skal. Men det er kun godt, hvis forskellen på det, vi har haft gjort, og det, som vi skal gøre, den ikke er så stor. Det er kun godt. Men så er det, fordi vi har været forud for vores tid, og det er jo super fint. Det har du tidligere fremført også, at vi har sådan set været der, hvor den nye folkeskolereform sætter de rammer. Og det er jo fint. Det er fint, så medarbejdere og ledere er jo vant til at arbejde sammen på den måde. Og så bliver det der med ledelse en lidt mindre udfordring. Sådan kan man også se på det. Så er der den her medaftale, som både du og jeg i hvert fald går rundt og roser rigtig mange steder. Og i den er samarbejde et af nøgleordene, og det står simpelthen i forordet på den. Det har vi sådan set lavet selv. Og inden i den, så står der, at vi skal have medindflydelse og medbestemmelse. Det er sådan almindelige gængse medaftaleord. Når vi snakker om samarbejde eller medaftalen i hovedudvalget, så putter vi et ord til på, nemlig medskabende. Både du og jeg, og som også Hanne Borgertsen, vi går i hvert fald meget rundt og siger, at det er det, vi gør i Taastrup, og det der er forskellen. Hvorfor betyder det noget? Det synes jeg er ret enkelt at svare på. De andre spørgsmål kan være komplicerede, men det synes jeg er ret enkelt at svare på. Det er simpelthen fordi, at ledelsesgrundlaget, som vi har, som jeg synes er ret fornuftigt, det kan man have forskellige synspunkter på. Det synes jeg også. Men ledelsesgrundlaget understøtter medsystemets måde at arbejde sammen på. De to ting, det er en fantastisk, da jeg kom her til at tænke på, de der 2 stykker papir, de passer fantastisk godt sammen. Måske de er skrevet de samme mennesker. Det ved jeg faktisk ikke, om de er, men det vil ikke undre mig andet end, fordi holdningen i dem er det samme. Og de har et udgangspunkt, og det er, at ledelse er ikke noget ledere skaber selv. Ledelse er en dobbelt relation. Ledelse af medarbejdere skaber selv den form for ledelse, der udføres på en given folkeskole i fremtiden, og Taastrup Kommune, i øvrigt også for alle vores andre arbejdspladser. Men ledelse er ikke noget, man gør selv. Man gør det sammen. Det er en dobbelt relation, og det er et dobbelt ansvar at få det til at virke. Vores ledere er særligt forpligtet til at få ledelse til at virke. Det er jeg med på. De får en højere løn, og de har en forhåbentlig god lederuddannelse, alt det der skal til. Men man kan ikke lede mennesker, der ikke vil ledes. Og medarbejdere kan ikke blive ledet af en leder, de ikke kan forstå for eksempel, hvad siger. Så ledelse af en dobbelt relation, det er det ene udgangspunkt. Og det passer vores papir smadret fint til. Det er også den måde, vi arbejder i hovedudvalget, og forhåbentlig også ude i alle vores samarbejdsudvalg rundt i organisationen. Det er det ene udgangspunkt. Det andet udgangspunkt, det er, at ledelse, hvad er det egentlig for noget? Ledelse handler om at skabe mening i den organisation, man har ansvar for. Det er en meget simpel måde at sige det på, men det er faktisk rigtigt. Ledelse handler om at skabe og koordinere fælles mening i organisationen. Kan en leder det, uden at have sine medarbejdere med? Nej, det kan man ikke.
Det vil sige, at man kan ikke få for eksempel skolen, som vi taler om her, man kan ikke få en skole til at flytte sig på resultaterne, hvis ikke man har sine medarbejdere med, i forhold til at være med til at flytte på resultaterne. Og det skabes jo via kommunikation og ordentlig inddragelse og medinddragelse, eller medbestemmelse, eller medskabelse. Jeg synes, det ligger, hvad det er for et ord. Men ledelse kan ikke skabes i et lukket rum. Den udfordring, der så ligger i forhold til at implementere for eksempel en folkeskolereform, eller andre af de store ændringer, vi laver i vores organisation, det er så, at vi er jo her, hvis man skal tale lidt ærligt om det, vi er her i en situation, hvor vi er igennem en hård kamp i foråret, hvor nogen formodentlig har mistet noget af deres motivation for at sige, at jeg vil også gerne være medskabende. Det er I nødt til at anerkende. Og jeg ser ikke på, hvem der vandt og hvem der tabte. Jeg ser på den situation, vi står i i dag. Vi står i en situation, hvor nogle ledere måske har nogle medarbejdere, som kan have mistet noget af deres motivation. Og det er altså en ledelsesmæssigt kæmpe stor opgave. Fordi at hvis ledelse er en dobbeltrelation, som handler om at skabe mening, så skal man have medarbejderen til at se meningen med galskaben. Hvis galskaben er forkert ord, men meningen med forandring. Ikke? Og de medarbejdere, der ikke har nogen motivation, de har tendens til ikke at kan se meningen. Nogen vil ikke, men jeg tror også, vi tager udgangspunkt i at sige, at det kan være svært at se meningen med, hvor fanden er vi på vej hen? Det er en ledelsesmæssig opgave, mega stor, måske den største i folkeskolens tid lige nu. Det der med at få orden på arbejdstidsregler og orden på hverdagen i skolen og sådan noget, det er selvfølgelig også rigtig, rigtig vigtigt. Men at skabe motivation for hele skolens medarbejderskare, hvor der i øvrigt er nye medarbejdergrupper med indover, det er en kæmpe opgave. Og det kan man kun, hvis man gør det sammen. Det er i hvert fald mit synspunkt. Og derfor er vores ledere jo udfordret big time, tror jeg, det hedder på nudansk, i forhold til at kunne løse den opgave. Har tillidsrepræsentanter og arbejdsmiljørepræsentanter en særlig rolle i det der samspil der? Altså jeg kan godt være frisk at sige, at når vi nu sidder her også to, så kan man sige, at ja, de har en helt særlig rolle. Men et eller andet sted, så hvis jeg skal være helt ærlig, så synes jeg, at de har den helt særlige rolle at være med til at skabe den fremdrift for at skabe mening i organisationen. Det er den måde, jeg ser medsystemet på. Vi diskuterer nogle ting i medsystemet. Det kan være i hovedudvalget, men det kan også være på den enkelte skole. Vi diskuterer nogle ting, som vi så bliver enige om at sige, hvordan gør vi det her? Der synes jeg faktisk, at TR-repræsentanter og også på arbejdsmiljøområdet har en lidt særlig forpligtelse til at være med til at forklare, hvad var det, vi blev enige om. Så der er en kommunikativ opgave, synes jeg, som er særlig for TR. Hvad er det egentlig, vi blev enige om? Det er noget, det I er gode til, synes jeg, i hovedvalget, at forklare resten af organisationen. Jamen, vi har snakket om det på den her måde, og grunden til, at de siger sådan, det er den der skøre ledelse, det er nok sådan og sådan og sådan. Altså, medskabelse indeholder et dobbelt ansvar. Der synes jeg faktisk, TR'erne, jeg ved godt, lederne har et særligt ansvar, ikke? Men TR'erne har altså også et medansvar for, at den der relation kommer til at hænge sammen. Nu tænker jeg det i hvert fald. I den der fantastiske arbejdsgruppe, vi to sidder, der laver behov, snakker om behov og muligheder for aftaler på skoleområdet, der synes jeg, hvis jeg skal tolke det, du har sagt om det der forslag til samarbejdsgrundlag, der er lavet, der er du blevet lidt overrasket over, at det faktisk er blevet så godt, som det er. Der fejltolker du mig. Det er ikke så tit, du gør det, men nej, det er jeg ikke overrasket over. Nå. Altså, det der er styrken i den arbejdsgruppe, vi har nedsat, og det kan godt være, det jeg blev overrasket over, har været så nemt, hvis det er den reaktion, du har set, det er, at nogle af de ting, vi diskuterer i den arbejdsgruppe, dem skulle man alligevel diskutere ude på den enkelte skole. Altså, hvordan håndterer vi 6. ferieuge? Hvordan håndterer vi tid til forberedelse? Hvordan håndterer vi det ene og det andet og tredje? Det er jo helt nødvendigt for at få en folkeskole til at fungere som en hverdags arbejdsplads. Det har I været rigtig dygtige til, den der arbejdsgruppe. Det er jo ikke min fortjeneste. Parterne har faktisk kunnet lykkes, selvom I har forskellige synspunkter, og I har i den grad forskellige interesser, så har I først lykkes med at sige, at vi tager de der 12 punkter, som det er blevet til, så diskuterer vi dem en for en, og så sender vi dem ud på den enkelte skole, og så har den sprogtone, der ligger i, været behagelig. Forstået på den måde, den passer faktisk meget godt til vores ledelsesgrundlag, den passer til vores medaftale. Altså, grundtonen i den måde, jeg arbejder sammen på i arbejdsgruppen, den passer faktisk meget godt til den måde, vi gerne vil have organisationen til at fungere på. Altså, man kan tage en diskussion, svisken på disken, men det foregår ordentligt. Og det er sådan set det, der står i alle de andre papirer, vi styrer organisationen efter. I er ikke enige. Det blev I heller ikke, og byrådet har også været enige, og de er også uenige. Men enighed, det kan I sagtens have i organisationen. Det skal bare foregå på en ordentlig måde. Og så må vi se, hvor byrådet bringer det hen. Altså det er byrådet, der bestemmer, eller flertallet i byrådet, der bestemmer, hvor skal vi hen med det der. Og der er nogle ting, som bliver sendt direkte ud med systemet på den enkelte skole, så er nogle andre ting, som flertallet i byrådet gerne vil lave en kommuneaftale på. Sådan er det. Det er dem, der bestemmer det. Det tror jeg var det, jeg ville spørge dig om.
Det kunne godt være, at du var blevet gået lidt tårer til stålet, hvis du havde siddet i lokalet, når vi var der. Når alle de andre havde fået lov at spørge os, nu må du nøjes med mig.